Jeg elsker jo bare det samme køn. Er det rigtigt eller forkert? Det er svært. Jeg er bange for at blive dømt. Kærlighed er skønt. Sammen finder man vejen. Ligegyldigt hvilken seksualitet. Er det så slemt? Er jeg egentlig normal? Kærlighed er forvirrende. Jeg er anderledes end mine venner. Hvorfor er jeg sådan? Jeg vil ikke ses anderledes. Kærlighed er som en krig med mig selv. Mine forældre er imod det. Hvilke ord skal jeg bruge? Hvordan skal jeg fortælle det? Kærlighed gør ondt. Jeg er bange for at vise, hvem jeg er. Fordommene er værst. Jeg er jo stadig et helt normalt menneske. Men hvad synes andre? Er det overhovedet lovligt? Kan jeg blive gift? Det er jo min store drøm. På trods af Bibelens ord vil nogle præster gerne vie os. Drømmen om børn er det helt umuligt. Vil min seksualitet påvirke mit barn? Adoption? Anonym eller kendt donor? Alt er lovligt nu, men hjælper det mig i mine problemer?